min nye nabo. Der er noget ægelt ved ham. Han tror, han er noget. Noget andet end os andre. Noget mere. Han kommer ikke rigtigt til Sankt Hans og julearrangementerne i byen. Han klipper sjældent hækken, og han ryger indenfor i sit hus. Vi andre, Johannes, Flemming og jeg for eksempel, må stå udenfor under hvert vores lille halvtag, fordi rygning kan dræbe, rygning kan medføre impotens, rygning kan forårsage lungekræft, rygning kan komme efter dig, katte, og i øvrigt synes konen, at man skal stoppe. Men ham, min nye nabo, han er skide ligeglad. Han henter ikke engang post hver dag. Han er ikke bums. Næh du, han er sgu lærer. Ja, I hørte rigtigt. Skolelærer. Hvad skal der ikke blive af ungerne med sådan en kæk baron? Det er fandme alt for galt. Nu har min familie boet her i 3 generationer, og indtil nu har skolelærer været ordentlige mennesker med styr på sagerne og orden i haven. Ham, den nye lærer, er rigtig sjov, sagde min søn forleden ved spisebordet, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Men snakken går i byens beboerforening. Vi skrider snart til handling. Nu skal det være nok. Hvorfor i alverden skal han opføre sig sådan? Hvorfor skal han være så næsvis, så storsnudet? Hvorfor skal han være så hovski-snovski?